Den 9. november 1989, da Berlinmuren faldt, der var jeg 4 år gammel, så jeg husker ikke så meget fra selve den dag, men mit liv har jo været præget af, at Berlinmuren er faldet, fordi det har jeg åbnet verden op, vi har brudt grænser ned, og vi har kunnet i min tid også rejse på tværs af lande og tale og danne venskaber på tværs af lande og kulturer. Det skal vi huske på i en tid, hvor mange har travlt med at bygge mure op, at det er altså vigtigt, og det har skabt en fantastisk verden, hvor vi ikke er i konflikt med hinanden, men kan tale sammen. Det er værd at huske på, også den dag i dag, selvom 1989, det er lang tid siden, så er det noget, der er værd at holde fast i.